Når man skal løse ligninger, er det vigtigt at bruge regnearternes hierarki, så man er sikker på at få det rigtige resultat. Herover til højre ses regnehierarkiet opstillet i pyramideform. Lad os tage et eksempel. 2 parentes x minus 3 parentes er lige med x plus 4 fjerdedele. Først skal parenteserne hæves, fordi at parenteserne er højst i hierarkiet, og det gør man ved at gange ind i parentesen. Når man skal gange negative tal, er det vigtigt at huske reglerne om at gange negative og positive tal. Det kan vi se hernede i regnereglerne. Altså, plus gange minus giver minus. Så lad os prøve at regne på det. X gange 2, det giver 2x, og minus 6 gange 2, det giver minus 6. Så vi får altså resultatet 2x minus 6 er lige med x plus 4 fjerdedele. Herefter skal man fjerne brøken. Det gør man ved at gange med nævneren i alle led. Så det bliver nævneren af 4. Så det bliver altså 4 gange 2x, 4 gange minus 6, bliver så, og 4 gange x plus 4 fjerdedele, giver altså 8x minus 24 lige med x plus 4. Herefter skal alle de rene tal på den ene side af lighedstegnet og x'erne på den anden side. Det gør man altså ved at plusse og minus på begge sider, så man beholder ens værdi på begge sider. Man kan sige, at man skal skabe balance på begge sider. Lad os prøve at se på regnestykket. Det giver altså, hvis man trækker minus x fra på begge sider, og man lægger plus 24 til på begge sider, så får man altså x'erne på den ene side og tallene på den anden side, hvilket giver 7x er lige med 28. Til sidst skal x isoleres. Det er det, vi vil finde x. Og det gør man ved at dividere med tallet foran x på begge sider. Altså 7x divideret med 7 er lige med 28 divideret med 7. Hvor vi så får resultatet x er lige med 4. Dette var et eksempel på, hvordan man løser en ligning.